Food er Mac'en, det er jo a match made in heaven. McDonald's med Frederik, vi kører, det er det, vi kommer til. Vi har faktisk ret meget food nu. Begynder at være helt med i food-universet, så er vi her. Hvis man ikke ved, hvad man skal lave, ja. Godmorgen folkens, velkommen. Så kan man ramme Mac'en. Kom til. Yes, en ny dag. Jeg har to ting, jeg skal nå lige nu. Det er at eksportere videoen, altså til jer, der ikke ved, hvad eksportere eller rendere eller gemme ud. Ved vi ikke om. Har det ikke også her. Og det er basically, at den video, jeg har klippet sammen, det er jo en masse små clips. Og det man så gør, det er, at man renderer den, det vil sige, at man tager alle de små clips og bliver lavet til et stort clip. Ja. Og så man kan lægge det ud på YouTube. Det er det, det basically tager. Det tager en del tid, det tager. For mig, der tager det omkring 20 minutter cirka. Det er også fordi, det er 4K. Kun 20 minutter, man. Shit, der er ikke godt 2-10 timer. Normalt, hvis det er bare 1080, så tager det mig sådan 8 eller 10 minutter. Så det skal jeg gøre, så skal jeg uploade den til okay. YouTube. Det skal jeg nå. Vi er rigtig travlt. Nej, det har vi ikke. Der er sådan 3,5 time til, at... Det... Altså, jeg synes, du undrer lidt over, hvad fanden jeg laver. Jeg synes, jeg havde sådan en tandstik lige før. Man kan ikke finde den. Skal jeg op, eller være oppe? Så det er lækkert. Prøv så godt. Men det tænker jeg, vi får gjort nu. Kom så fort, vi skal gøre videoen. Ikke det der sniksnak. Godt, for det, men musikken er farlig. Okay, det er godt. Render Mercury Output. Sådan, upload. Og det er det gamle YouTube, det der. Det er det gamle YouTube, det er rigtigt, så det gamle, det er rigtigt, det var virkelig mærket. Så har jeg faktisk en Instagram. Okay. På den Instagram, der her på det seneste, har jeg slet ikke uploadet noget, eller postet nogle billeder eller noget. Fordi jeg ikke rigtig har haft sådan lysten til det. Ja. Men det jeg tror faktisk, at jeg vil kickstarte den igen. Begynde at sådan lave updates lidt, eller med en Facebook-side. Jeg har aldrig haft en Facebook. Aldrig. Hvor hvis jeg er ude og optage noget, eller bare hvis jeg filmer, eller generelt updates, eller hvad jeg laver i mit liv, eller sådan noget. Ja. Så vil jeg poste på Instagram, og min Instagram står her. Så der vil Sofus Kranlund. Link ned i beskrivelsen, også til den, er ret sikker på. Instagram ikke vil være lidt outdated, er det ikke det? Så I må meget gerne gå ind og følge den, hvis I gerne vil følge med i mit liv. Lidt mere end I følger jo nærmest med, når jeg optager hver dag. Ja. Men altså, sådan lidt behind the scenes og sådan noget. Jeg har nemlig lavet post i dag. Hvad er det, jeg lægger? Prøv at se her, du kan ikke se det, hvor der kamer. Er det en pizzabar, jeg lægger her over, eller togen? Pizza er altså ikke koldt, det er det ikke. Yes. Men ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal lave nu. Jeg skal nok have noget morgenmad. Indtil videre er vi 2 måneder i videoen, der ikke skete noget for det, så det er lidt ærgerligt. Og så spille noget FIFA. Okay, FIFA, det var varmt. Og jeg har ikke engang FIFA 17 nu. Det... Jo. FIFA 17? Han har ikke FIFA 17. Hvad over vi, mand? Holy shit, 6 år siden. Det er 2016. Ja, og FIFA er lige kommet ud, når han bliver uploadet. Så det har han ikke købt det nye nu. Jeg snart at købe det, fordi nu kan jeg mærke, at nu kommer abstinenserne, nu vil jeg fandme bare gerne have det, fordi nu er det et nyt spil, ikke? Ja, det skal man selvfølgelig have, det er klart, det kan man ikke undgå. Spiller FIFA så meget, som jeg gør lige pt, så burde man... Shit, man, 2016, men fuck why er 2016, aner det ikke. Jeg lige overvejer at købe det, men altså 350 kroner, det er fandme dyrt. Eller det er det ikke, men... Altså, når vi køber FIFA på kanalen her, så er det altså, så er det den dyre version, der ved, ikke? Så er det altså ikke 300, så vi køber det altså altid til, ja, 700-800, der ved, ikke? Det gør vi altid. Altid. Jeg er fucking idiot. Jeg har bare ikke lige pengene til det, desværre, men for det er nu rigtigt. Jeg synes, at Susitsen har rejser, og videoen hedder McDonald Frederik. Jeg tror, han er over til det. Tror jeg nok. Videre til næste klip. Fuck, de er støde. Det tror jeg nok. Det tror jeg sgu, han har. Prøv at se. Monika er over til Viva. Lige, vi skal have forrengjort dem her. Hvem fanden gider, du ved? Jeg fanden gider ringe sådan noget lort? Det er forfærdeligt. Det er røvsygt. Fuck, det er næstigt. Prøv lige at overveje det støvfilter her. Og man kan bare se, at den der blæser... Kan ikke slukke computeren? Den trækker mere luft ind, fordi der er meget mere støv på. Det er sgu meget sjovt. Men this is my computer. Hvorfor slukker den ikke? Eller lidt af den. Farlig musik. Jeg kan ikke musikken her. Jeg magter ikke at klippe ud. Godt. Videre op. Så vand på det her, okay? Nå, altså det eneste, okay, det er måske lidt tryhard rengøring det der. Hvis, når jeg rengører, så er det maks en støvsuger, så er det det. Det er det, jeg aldrig finde på at gøre. Aldrig nogensinde, er der helt væk, mand. Det kunne jeg fandme aldrig finde på i mit liv. Det tager 1000 år, hvad fanden lever han altså? Nå, så er vi tilbage. Før du viste den, fordi at der er ligesom en skærm i forvejen, men den har en i7-4790K, ja. GTX 970. Det går meget op i det der. Og ja, 16 GB RAM, H100i vandkøler og sådan noget, det er sgu okay, det er standard, det er fint til redigering, og 4K, det er mere end rigeligt. Og jeg har selv bygget den til Jesper, jeg har ikke købt den nogen steder, jeg har selv bygget den fra bunden af, så det er jo lækkert nok, at man kan det ikke. Så er det lige fronten her, den nu skinner den jo næsten. Det er simpelthen bare min computer, selv byg. Yes.
Er du sindssyg? Jeg har fået mange bumser her på det seneste, mand. Ja. Jeg ved ikke lige, hvad fanden der er sket af min krop. Den bare ikke. Altså, videoen hedder McDonald's med Frederik, så jeg ved ikke lige. Måske er det der. Måske fordi, der bliver spist for meget mac'en, måske. Det kunne godt være. I kan modstå det. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har haft så mange bumser her før. Det har nok også noget at gøre med, at det mad, jeg spiser, ikke er nok det sundeste. Ekstremt usundt, faktisk. Men det er fuldstændig fyldt med bumser, mand. Kæmpe hoved, mand. Nej, slap af. Det ser fint ud for dig. Det er ikke slemt. Nu der skal jeg over til Frederik, fordi vi har besluttet os for at tage hen til en strand. Ishøj Strand, for at lave lidt thumbnap, så måske Ishøj noget kommer til billeder. Jeg tager min store objektiv med, og indefilter og sådan noget, så det skal nok blive sjovt. Så jeg vil køre hen til ham nu, og så vil vi køre derhen af. Forhåbentlig kan vi nå det, inden solen sådan går Frederik, ned. Frederik, det må være ham der Fev, ikke? Frederik, det må det være. Feverdrengen. Jeg har pakket mine ting stort set, det må det være. Vi skal faktisk bare derhen nu. Og musikken er farlig. Vi kører Ishøj, baby. Det er dejligt sted. Dem der ved det, de ved det. Shit, man, det er ubehageligt stadig. Så var han der, var han der. Jeg har lige sat GoPro op der. Vi har ikke så meget tid. Jeg tror faktisk ikke, at vi når det, Frederik. Jeg tror ikke, vi når for solen. Ja, vi skal rigtig ud og køre i luksusbil. Den er det i der. Det ser skide godt ud, men vi skal køre nu, fordi vi er travlt. Super. Er vi klar, drenger? Og piger. Vi er klar. Vi stopper musikken. GoPros. Der kommer GoPro nu. Shit, man, det er godt det her. Shit, det er varmt det her. Ikke dårligt. God content. Roskildevej. Godt få det. Ja, musikken, igen, det er farlig musikken. Jeg vil ønske, at vi kunne have musikken. Det kan bare ikke. Overhælde en missekat der. Og så er vi et eller andet sted henne. Adbro her, og vi skal bare have nogle timelapse så hurtigt som muligt, fordi solen er faktisk gået væk, så det er lidt ødelagt. Ja, timelapse. Men de elsker nede i kommentarerne, de elsker det. Vi tager nogle timelapses nu. De elsker det. Ja, okay, men det er da også meget hyggeligt. Prøv at se, vandet går fuldstændig amok. Sådan, så er vi tilbage. Jeg synes, vi fik desværre kun lavet en, fordi Frederik han åbenbart ikke kunne finde ud af det. Så han havde fejlet totalt, så vi fik desværre. Ja, han gjorde sit bedste, Frederik. Han lavede en. Det kan også være nogle lukningsbrugsebilleder. Det kan være, at de har været oppe på skærmen, hvis de blev gode. Han gjorde sit bedste, men nu skal vi på McDonald's, fordi vi har ikke haft fået sådan rigtig noget aftensmål. Nej. I cannot see anything. Laver du lensflare eller hvad? Lensflare. Vi skal på McDonald's nu. McDonald's! Selvfølgelig skal de det, mand. De elsker Mac'en. Så er vi inde. Ja, farlig musik. Farligt. Okay. Hvad skal de have? Er der stadig musik? Ja, stadig musik, desværre. Hvad fanden var det der for noget mærkeligt? Var det noget pulver eller sådan noget? Fanden var det? Happy Meal, det er varmt. Klassikerne. Fuck, McDonald's. Det er jo også varmt. Det er jo også varmt. Men de rammer den vist lidt for tit. Så er der mad. Jeg har bestilt cheeseburger. For de køber altså, en ting er, man tager på Mac'en, men de køber altså også meget. Prøv lige at se her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 cheeseburger. 1 pomfrit. Og hvad er det her nede? Er det så nuggets og hvad? Der er mad. Jeg har bestilt cheeseburger og tops. Og han har bare ja, tops. Der er lidt mere fjerde osterburger her. Så fuck dig, dit svin. Du har lov til at gå på McDonald's. Og det har jeg også. Hvis I vil noget, så kommer I bare. Man, der er, de spiser meget. Jamen, de spiser mere end mig, det gør de. Og jeg spiser fucking meget. De spiser meget mere end jeg gør. Og de spiser nærmest dobbelt af mig. Så man, så bliver det kørt ind. Det er klar på at lave en McDonald's lifehack her. Okay, hvad er det her? Det er, når de er varme, ikke, så er de pisse stærke. Så derfor venter vi lige med at æde dem. Så putter man dem bare hernede. Så frem og tilbage. De kan lige præcis være der. McDonald's så varmer de bare hinanden, det er måske lidt dumt, men Det sker det tydeligt, han skal have noget mere, han er så ulykker, men Okay, så han skal have mere nu, efter han spiser 8. Ja, okay. Han er sulten. Det er altså bare max hygge, så er der lige kopholder der til vores cola, og så ja, tak. Har feberkøbet. McFlurry? Ja, okay, det skal man selvfølgelig også have. Det skal man selvfølgelig også have på Mac'en. Jeg har ikke været på Mac'en i... Jeg ved det ikke, det må være 4, 5, 6 måneder siden, det må det være. Virkelig, no hate, hvad det er det. Jeg rammer aldrig Mac'en, aldrig. Vi er gammel fint. Og Josh, de er i hvert fald også 3 måneder siden. Jeg rammer den ikke pt, det gør den ikke. Hjem, fordi vi skal hjem nu. Og jeg har stadig min chili cheese tops. Chili cheese tops. Fandme et lækker bil det her. Den kan man altså godt lige vende sig til. Så er vi kommet hjem til Frederik, og det er blevet nytårsaften. Han har fået sådan noget Philips Hue noget. Det er sådan noget rigtig Marsbar noget, det ser. Og Oreo Mini. Åh, det er varmt. Fuck, det blærer der. Hvad sker der? Men det koster også knapper. Ja, det er lidt farligt. Det er lidt farligt, musikken. Skib lige. Det er lidt farligt. Vi husker os selv nu, ikke? Ja, husk. Det er lidt farligt. Så der Capri Suns.
Capri Sun i. En lys i hånden og en Capri Sun. Er det varmt? Ja, det han siger, synes du ikke, det var en let joke? Så siger jeg så, jo, hvad laver du så? Jamen, han var så skovhugger, nå, okay. Okay. Du motorsaver på dit arbejde, ja, det gjorde han. Nå, synes du ikke, det er lidt... Hvis du ikke gad at springe over gaden og lave stå pæne tænder, så fælder den en med dem, din idiot. Ja, jeg ved ikke, hvad det er, du ser tænderne. Det er ikke mig, der der. Jo, det er sgu da. Nej, det er der. Det er dit svedmærke. Du sveder jo røven. Nej, gør sgu da. Find lige på dig selv. Hvad der gør med røvsved? Det smager sgu da godt. Like videoen, så godt kan lide røvsved. Ses, Ulle. Åh, venstre. Ja, vi ses før. Hej, hej. Er du med? Jeg skal hjem og hisse på Dorte. Jamen, ligger og sover, mand. Så lader du. Hvad laver du? Hygger. Dorte lige nu. Hvad vil jeg sige her? Så er der lige sådan en lifehack. Det er jo ikke lifehack. Det var det, der. Farlig musik, farligt. Hallo, gå ud, mand. Jeg vil gerne hjem. Farlig musik. Jeg kører hjem. Jeg glemte åbenbart. Jeg tænkte på det lige, der ville køre, men så glemte jeg det der. Vi skal lige høre, hvad han glemte. Nå, folkens, jeg vil rundt bloggen af nu. Jeg fik ikke lige filmet, da jeg kørte hjem. Jeg glemte åbenbart. Jeg tænkte på det lige, der ville køre, men så glemte jeg det der, da jeg kørte. Der er noget musik, det må vi lige med. Så jeg vil rundt bloggen af nu. Hvad glemte du? Der er sket en del i dag, eller der er sket i hvert fald noget. Så det er lækkert, men... De rammer for mækken på den sygeste klinge, jeg nogensinde har set. Det er altså den mest groteske mækken, jeg nogensinde har set. Der er blevet spist igennem. Men, jeg vil gå i seng nu, og lige sidde og redigere en lige bit smule. Jeg har redigeret sådan halvdelen af vloggen. Men jeg vil lige få importeret klip ind og så videre, og redigeret noget timelapse og så videre. Og så vil jeg smutte i seng her med en halv time eller sådan noget. Så vi ses igen i morgen, folkens. Det gør jeg fuldt. Hej, hej. Vi ses, baby. Okay, hvad det? Det er en lille anden intro. Outro den her, ja, ham fået det videoen fra i går, og han løber brejse, holy shit, man, ja, okay, holy fuck, man, holy shit, man, ja, fint nok fået det, ikke dårligt, det var fint, det var ikke dårligt, det er 2016, vi er tilbage nu, det er så mange år siden, ikke, ja, lidt fejl musik, men vi håber, okay, så, tjukkigheden her, ikke, det er, jeg lavede den der, jeg lavede jo den der, hvad hedder det, sangen Hemmen, den her, der brugte jeg også her, Chuggy Beats, ikke? Så det er meget, meget godt at se, ikke? Wow, Hjalte, ham kender vi godt fra Twitter, ham kender vi godt, ikke? Men det er klart, det er også de samme, der kører, ikke? Det er jo samme, der, ham der Hjalte, det han siger, det er ham, der godt kan lide noget med grænkogler, eller et eller andet, er det ikke det? Jeg tror da, han synes altid, at han snakkede om, han godt kunne lide grænkogler, også på den klamme måde, tror jeg det var. Det var lidt vildt. Ja. Ja. Når man kigger på, hvordan du ser ud, hvordan du, så har du tabt rigtig meget. Ja, man har taget på igen, det er jo lidt, ikke? Ja. Han er fremragende. Han gør det godt for det. Det gør han, ikke? Ikke han gør det rigtig godt for det. Han er en flink mand, det må man sige. Han er fandme flink for det, ikke? I næste video, der skal vi se... Fugle storheden, og hvad er det for en storhed, vi rammer der, udmærket McD, så er der altså, bestemmer vi mad for en hel dag, det er mad og content igen, det er ærgerligt, altså mad og content, det er måske det bedste content, det er det måske, du ved, det er måske det bedste content, men igen her, så McDonald's skal tabe sig, ikke, vi prøver amerikansk McDonald's, ikke, du ved, køber alt for meget usundhed, ikke, sindssyg McDonald's challenge, ikke, amerikansk fast food, McDonald's igen, nytår på drengen, ikke, køber meget ind, det ved ikke, McDonald's igen med Frederik 2, tilbage på Mac'en, mad med footy, bacon toast, og så noget med guldtuben, mere mad, alt er mad, mad med footy. Vi laver dumme ting med McDonald's. Jeg må spise mad. Få mig roen på mad-challenge. Mad. Jeg får dyre gaver. Okay, kæmpe burger. Ja. Tester den nye energidrik. Ikke? Vinder jeg 1 million, ja. Jeg skal have hævn. Så der er, jeg skal se rigtig mange af de videoer. Der er så meget, jeg kunne glippe af. Det er simpelthen fremragende. Det er det simpelthen, ikke? Mad med fulde spaghetti igen. McDonald's igen, hvad jeg spiser på en dag. Her er svaret, reklame. Hvor meget vejer I? Så meget at tabe min kamp mod fedme. Ja, men det skal jo være permanent, ikke? Og så er det Jackstar grøn til, det glæder vi til. Jeg må kun spise grøn mad.
Kreta-hviler syner billede under vandet. Og så er der... Åh! Og så er der Gex. Så er det Gex'en, det glæder vi også til. Du taber dig aldrig. Min kamp mod fedme. Jeg hader mine fans. Mere MACD. Jul er lige med lækker mad og gaver. Ja, så er der mad på drengen igen. Ja. Kæmpe pizza. Ja. Sødt, man. Der er meget, jeg skal se her. Det er det. Det er, jeg nyder virkelig at se det her hulekontent. Det er virkelig godt. Det er det. Det er virkelig, virkelig godt. Jeg synes, det er fremragende, det må jeg sige. Vi ses, og så ses vi bare i min næste video. Hej.